dag, der er vi her i Viborg og skrive en auktion ind. En konkursauktion ind over Fitness for You. Og I skal holde rigtig godt øje med den her auktion, for der er altså masser af fitnessmaskiner, og de er professionelle, og de virker, og det er hårdt. Så kig med på auktionen her. Hej, hej!